The battery to ignite this. Var det noget for dig at komme ud og synge med den der? Ja. Måske er det godt for forkølelsen. Now the whole building. Nej, altså. Der skal du må da godt se, at det fungerer. Ja. Ja, ja. Skal jeg lige komme med blodprøven og så? Det er den. Er det ikke den? Jo. Det er Knud, der er så skidt. Ja. Det er det. Det er det. Det er det. Hvordan? Er det... Det var lysjord. De nye lysjord. Er det noget nyt noget til... We have one more, if you... It's almost no one.